Velkommen til. Jeg har fået et spørgsmål rigtig mange gange, og det er, hvorvidt om man kan træne det øvre bryst og nogle gode øvelser til det. Og derfor vil jeg godt vise 3 øvelser, som jeg primært bruger, som har fokus på at træne det øvre bryst. Men lad os lige hurtigt få styr på anatomien omkring brystet. Rigtig mange spørger også, om man kan træne den inderste del af brystet. Og for at gøre det kort, det kan man ikke. Brystmuskulaturen, den hedder jo pectoralis major. Det er en muskel teknisk set, og muskelfiberen det kører på tværs her, på langs over brystet. Du kan godt fokusere på at træne enten den nederste del af brystet, den midterste del eller den øverste del. Du kan altså kun have fokus på at træne på langs. Du kan ikke træne enten den ydre del af brystet eller den indre del af brystet. Så jeg vil vise 3 gode øvelser til den øverste del, som er den del, som rigtig mange struggler lidt med at få trænet. Just admit it. See, I gave you faith, turned your doubt into hope, and can't deny it. Now I'm all alone and my joys turn them open. Tell me, where are you now that I need you? Where are you now? Where are you now that I need you? Couldn't find you anywhere. When you broke down, I didn't leave you. I was by your side. So where are you now that I need you? Where are you now that I need you? Det var de 3 øvelser. Hvis du kan lide dem, så må du rigtig gerne like videoen. Og du må gerne dele den, hvis du er super nice. Og ellers er der ikke så meget mere at sige end... Må man kun dele den, hvis man er super nice? Ja, du må også godt dele den ellers. Men bedst, hvis du er nice. Men ellers, så er der ikke så meget mere at sige end at vi ses i næste video.